Nu er vi i en kabelbrønd, som ligger ude under Nørregade. Og det vi ser her, det er kablerne, der kommer fra telefoncentralen, og så går de ud til kunderne. Og det vi ser mest af, det er 1000 pars kabler, altså kabler med 1000 par kobbertråde. Trådene er typisk isoleret med papir. Og hver eneste familie, der har telefon, hver eneste kontor, de har deres eget trådpar i sådan en kabel, som giver dem en direkte forbindelse ind til telefoncentralen. Og hernede har teknikerne også siddet og samlet kabler i de store muffer. Hvis vi derimod går tilbage til centralen på Yorks Passage, så var det jo noget helt andet, der var tilfældet. Der trak man telefonlinjerne over hustagene, og der gik en enkelt tråd eller et enkelt trådpar ud til hver kunde. Man havde faktisk scannet markedet for ledige søfolk, for de blev ledige, fordi sejlskibene var på vej ud. Og dem kunne man så bruge i telefonvæsenet, fordi der var brug for folk, der kunne færdes på hustagene og trække ledninger direkte ud til kunderne. Det var en disciplin at kunne arbejde i master og stativer og skorstene for at få telefonledningerne frem, indtil man sådan skifter omkring år 1900 og skal have ledningerne ned under jorden. Det vi kan se, det er sådan en blokstik anno begyndelsen af 1900-tallet, og det har været et kolossalt arbejde for datidens ansatte at grave sig gennem Københavns gader og så sænke de her kæmpestore betonklodser ned under jorden. Og der er sådan en fals på, så det er ligesom Lego-klodser, så man har kunnet samle de der blokstik i længder af 215 meter, hvor kablet så har ligget fuldstændig beskyttet. Og så har man haft en brønd, og så har man igen lagt 215 meter blokstik. Så hvis vi i dag skal lægge et nyt kabel ned til Christiansborg, så er det altså bare med at tage nogle brønddæksler af på vejen ned til Christiansborg, og så sætte kabeltromler op på jorden, og så trække kablerne igennem de eksisterende huller. Det er nu kun et 100 pars kabel, fordi det er til at slæbe på, og det vi ser, det er kobbertråde, hvor isoleringen er papir, og det er den type kabler, der ligger flest af stadigvæk i Danmarks undergrund og forbinder kunderne med telefoncentralerne. Hver husstand har i princippet sådan et kobbertrådpar. Hvis vi kigger på, hvad er det, der forbinder centralerne indbyrdes, så er vi jo over i sådan et kabel som det her, et lyslederkabel. Det her er en lidt ældre model. Og der sender man telefonsignalerne ved at blinke igennem en lysleder eller en fiber. Og sådan en fiber, den er ikke tykkere end et af mine hår. Når jeg fortalte om det før i tiden, så gik jeg faktisk og trak et hår ud, men det har min kone forbudt mig nu. Og i virkeligheden er sådan en fiber, der er tyndere end et menneskehår, det er et glasrør, som man kan blinke igennem med en laserstråle. Og i dag kan man blinke så hurtigt, så man kan sende flere millioner, over 11 millioner samtaler ad gangen igennem et fiberpar. Det er fuldstændig utroligt. Alle telefonsamtaler på et givet tidspunkt i Europa kunne i virkeligheden sendes igennem en enkelt fiber. Nu befinder vi os i krydsfeltet. Kablerne de kommer fra kabelkælderen, der ligger ved siden af, går hen over loftet, og så havner de enkelte tråde i felter her. Og det er lidt morsomt. Man har bevaret udtryk fra centralen på Yorks Passage. Der står stadig tårnnummer på de her felter i Nørregade. Vi har 10 kunders forbindelser i sådan en lille stribe her, og 100 kunder i hele feltet. Det er her, vi tager stilling til. Vi har den direkte tråd ud til kunden. Hvad er det, kunden skal være forbundet til? Og hvis trådene går lige over på den anden side af det samme felt her, så har vi tilsvarende kontaktrækker med kabler, som rækker op til vores egne centraler på etagerne ovenover. Ja, når vi kigger i krydsfeltet her, så kan man sige, at det er her, vi ser de sidste rester af fortidens søfolk. Det er stiger og kravle i, og det er så typisk en mandearbejdsplads, vi er på. Nu er vi i det rum, hvor centralens hovedprocessor står, og den er sådan set den, der laver alt det intelligente arbejde i telefoncentralen. Og samtidig så står vi jo i et af de rum, som bevares, når vi flytter ud af Nørregade. Selskabet har lejet bygningen her tilbage i de næste mange år, så vi kan sikre københavnernes telefondrift, indtil måske at det er afløst af en helt ny teknologi, som ikke kræver så meget plads.